Hej så alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til Ketchup Hire episode 13. Jeg tror vi er oppe i... Nej, 14. Vi er oppe i episode 14. Og vi har en plan for i dag. I har lagt en masse kommentarer i, ikke min sidste video, men min sidste video igen, Ketchup Hire episode 13. Og der dem skal vi føre ud til virkelighed. Vi skal have lavet et klip med Mathias Danmark. Vi skal have lavet med Mathias Danmark og Nico. Måske, hvis han har lyst til at være med. Så det der er planen. Altså, nu skal I lige høre det. I skal høre planen. Planen er, jeg løber rundt i Nether. Fanger Witherheads med Mathias Danmark og Nico. Imens vi løber rundt dernede, lad os sige, cirka en halv time. Så skal jeg altså have sagt alle de sætninger, som I nu har skrevet nede i kommentaren. Det vil sige alle sådan nogle sætninger som jeg elsker pizza og død rotte og alt muligt sært. Dem skal jeg have sagt til Mathias Danmark og Nico, uden de opdager, at det er en joke. Det er planen. Jeg glæder mig virkelig meget til det. Jeg er lidt spændt på at se, om de opdager det, og se om de virkelig, om de synes, jeg er sær, eller hvad fanden, men nu skal vi sgu prøve det, så det skal nok blive rigtig, rigtig sjovt, og jeg lægger selvfølgelig ikke et klip ind, hvor det er sådan 30 minutter, 40 minutter, jeg laver highlights af det, så det skal nok blive rigtig godt, vi hopper ind i den video, hvor vi fanger Witherheads, og vi tager nogle af de sætninger der, vi ses ind i den, det klip, vi ses. Hey. Ja, du er så bedre. Så kommer den med pigments derovre. Så er Mathias. Kom, lad os have Mathias, der kæmper i baggrunden. Kom. Ja, kom. Vent, jeg skal lige. Det kan ikke engang finde ud af, hvor kompost det er. Hvordan kan ja, og vi er over ved det her Nether Fortress. Og hygge. Nej. No. Okay, men så løber vi tilbage. Farvel. der er faktisk sådan en ting herovre. Kom. Oh yes. Nå, det er det, vi gør hernede. Vi skal skaffe nogle af de her ruder her. Ja, vi skal skaffe nogle hoveder til en beacon. Til en bacon. Så det er det, der er planen. Okay. Så jeg carrier jer. Ja. Carry us. Godt, jeg ikke er bandet til at skrive syg dag. Og jeg er lidt sulten. Sådan. Jeg har spist en hotdog. Okay. Jeg løber bare fattig med en smad. Det er bare golden carrot, tror jeg. Der kommer sådan nogle... Nej. Nico. Au! Nico. Hvordan kan det få jer igennem? Ah! Pølle, mand. Kom nu. Ej, men jeez. Wow. Bruger I bare sponges til det der, mand? Fordi vi er så rige. Nå. Så skal sådan lige før, jeg skal give jer en bøde. Tak. Giv en bøde. 12. Lol. Jeg elsker bøder, som koster 10 millioner. Nå, er der ikke nogen sorte mænd her? Genracist. Ærligt. Where them niggas at? Der er faktisk en sort mand herovre. Kom. Ja, nå, kom. Har du aldrig en træ, ikke? Nej, to. En halv. Burn, baby, burn. It's coming back. Nej, Nico. Jeg har faktisk ikke givet ikke dig. Skal vi nok stå en halvanden times tid, du? Åh, sult, mand. Der er ikke flere her. Kom. Kom, dreng. Kom, pige. Kom, bination. Snøjle. Ok, du. Det er rigtig hyggeligt herinde, hva'? De hygger også rigtig, hva'? Du lugter af ged. Jeg faldt lige en ned for himlen, men der var den droppe ikke noget skjold. Det hygger også bare han. Ja. Helt tilbage. Hallo. Hallo. Men det går nok. Min mor lugtede til en ost, og hun sagde, den lugtede af dig. Men... Eller... Ja, vel. Når vi nu er herinde alene, skal vi så ikke have sex. Jeg mener, kom, lad os løbe ud.
Nå, Nico, hvis du ikke kommer ind igen, så kan du altså ikke komme med til mit teselskab i morgen. Okay. Mathias, hvad med dig? Vil du med til mit teselskab i morgen? Vil jeg undvære? Nej. Og der kommer også nogle mini her. Mini her. Er jeg klog? Nå, nej, det er jeg jo ikke. Åh, kom nu. Ja. Se, jeg er bare god til det her combos her. Oh, shit. Jeg kan altså høre en blaze. Okay, jeg kommer. Velbekomme. Og Mathias, nu hvor vi er herovre, kan vi så ikke lige sige nogle jokes? Oh, shit. Har du nogle gode jokes? Ja, kom. Kom, diss mig. Diss mig. Du er grim. Hvad ved du? Åh, oh, nej, du kan ikke bare sige det. Kom til herlo, mand. Nej. Nå, hvad med din mor-jokes eller sådan noget? Har du ikke nogen af dem? Mor er så fed, at når hun går ind foran fjernsynet, så misser jeg 30 minutter. Oh. Af min te. Af min film. Af min te. Okay, Mathias, jeg har en. Din mor er så fed, at man betaler hende for at tage tøj på en stripper. Din mor er så fed, min skolefoto blev taget med en satellit. Et hoved, pas på. Så jeg fik et hoved. Ja, et hoved er bedre end 10 på taget. Nej, vent, faktisk ikke. What? Et hoved i hånden er bedre end 10 på taget. Ja, jeg tror jeg. Vi skal op og hente den på taget. Ja. Det magter jeg ikke til. Nej, det gider jeg sgu ikke. Hjælp mig med at fjerne det ældre. Bornkvilden. Men der er sgu ikke så mange tilbage. Så vi bliver nødt til at have nogle nye balls on the soap. Nej, du kan ikke bare sætte sand der, så kan vi jo ikke komme ud igen. Så må vi blive herinde alene for evigt. Ah, okay. Ej. Du lugter død, Rotte. Jeg mener det virkelig. Kom. Ud. Du kan ikke være herinde. Du lugter død, Rotte. What the fuck? Hvad er din livret? Ja, min livret, det må nok være. Ja, en kebab. Kebab. En pizza. Kebab. Jeg tror min livret, det er burger eller sådan noget. Ja. Men ikke med dressing. Jeg kan ikke lide med dressing. Jeg kan bedre lige med tisse eller noget. Jeg ved det ikke. Ej, jeg kan faktisk også meget godt lide pizza nu, hvor vi snakker om livretter. Med død, det nemlig rotte. Også. Med død rotte. Sidste gang, Tudex. Ja. Vi skal bare et skuld. Okay, sig en sætning, som vil give held. Kom, hurtigt. Kaffe. Er det godt? Din næse er tyk og stor med mange busmænd. Go! What? Oh shit. Og der var sgu ikke en eneste sort mand. Nej, det var der ikke. Det er det farligt egentlig. Jeg elsker at sidde og sutte samtidig med, at jeg spiser flødeboller. Boom. Sig en sætning. Vi skal have det i gang. Bedste måde at få det i gang på. Kom. Jeg gør de sofa-hylder. Ja. Kom, vi har også en rap-battle. Kan du ikke rap? Nej, det kan jeg fandme ikke. Nej, men det bliver du nødt til. Yo, my name, det er Nikolaj. Fordi jeg er alt for sej, alt for sej, alt for dig. Ej, kom til Herlev, hvem tror du er? Tror du render rundt med store sure tær? Eller hvad? Er du klam? Eller er det bare en skam? At du ikke lever ned i en anden dam? Anden dam, wow. Åh, jeg brænder. Eller hvad, kom til Kæse med højt sagt. Nå, hvad så? Hvor er introen der? Har du fundet den? Ja. Det var godt. Er der nogen? Sig en sætning, kom. Ej, nu er du for sent. Ja, sætning. Jeg elsker at lukke det til 100 lort. Go. What? Hvad? Hvad sagde du? Ikke. Jeg sagde heller ikke noget. Det var altså hyggeligt. Det synes tak. Jeg altså også. Så ja. Ja, tusind tak for I så meget. Nu gider jeg ikke snakke med jer mere. Så. Det var 5 minutter sejler lige hvor vi fik et skud. Smuttede han. Ja, det var super hyggeligt. Ja. Okay, han smuttede. Ja. Vi ses videre i videoen. Okay, vi har nu lavet den her lille, hvad kan man sige, den her lille sektion, som der var mange af jer, der kaldte det. Jeg synes egentlig, det gik meget godt på en måde. Jeg tror, jeg fik sagt alle sætningerne. Så ja, og det var egentlig også meget sjovt. Og vi fik 2 hoveder, men jeg har været nede og skaffe et til. Så vi er oppe på 3 nu.
Og vi skal nu have nakket en wither. Så det jeg lige hurtigt gør nu, det er at... Oh shit, jeg har ikke nogen æbler. Jeg skal lave nogle golden apples dernede til. Så vi skal lige have skaffet nogle æbler, hvilket jeg lige hurtigt gør. Jeg har lavet noget strength 2 potions. Jeg har tænkt mig at lave... Altså jeg har lavet gear, men det skal lige hurtigt op og... og blive enchanted op ved guldfarmen, fordi vi ikke rigtig nok levels. Jeg har mistet mine diamond booties, fordi at ja, der var jeg dernede og få det sidste hoved, så mistede jeg det desværre. Så det var da ikke så godt. Men må ikke, at vi kan få dem igen på et tidspunkt, fordi jeg har nemlig nogle bøger, hvor der er fædrefundninger og sådan noget på. Så det vi skal have gjort nu, det er egentlig bare at have fældet nogle træer og fået nogle æbler. Og så lavet nogle golden apples. Så går vi op til guldfarmen bagefter for enchanted det her. Og så er vi egentlig færdige. Eller vi er ikke færdige, vi er klar til at nakke den her wither. Så det er det der er planen. Yeah. Så lad os lad os få fældet nogle træer. Vi har nu fået 2 æbler. Og jeg tror altså at det må være nok. Lad os lige holde reloade. Men ja, vi har fået 2 æbler, som I kan se her. Boom. Og de skal lige hurtigt op og craftes til nogle guard apples. Fordi det skal nemlig ikke bare være normale golden apples. Det skal nemlig være de der helt dyre nogen, hvor man bruger blocks til det. Sådan der. Boom. Og der fik vi også achievement på det. Overpowered, yes, så kører vi. Men lad mig se. Guld, det ryger herind. Bum, og 3. Sådan der. Har vi ikke plads til normalt 3? Hvorfor har vi ikke det? Den er den ryger lige hernede. Vi kan bare lige sætte den der. Og så pinden de ryger herover, fordi vi vil nemlig gerne have normalt 3 til at være. Faktisk er der ikke 6 forskellige trætyper. Det tror jeg der er. Så vi laver sådan en plads til akacia 3 her også. Bum. Så ja, jeg tror vi har det hele mælk. Blok er også rimelig vigtig. Dem kommer vi ikke til at bruge, tror jeg. Ja, lad os smutte over til det sted, hvor vi skal have sat den. Så jeg har ikke rigtig planlagt det, men jeg tænker, at det egentlig bare skal være ned under jorden et eller andet sted. Så skal vi ikke bare... Hov, vi mangler sgu da noget. Jeg ved ikke, om vi behøver det, når vi har guard apples, men jeg tænker, at det her, det skal enchantes. Eller så skal vi bare... Vi kan altså også godt bare lige hurtigt løbe... Eller gøre sådan her. Kan vi ikke bare... Hvis vi nu lige tager alt det her af, og smider det der på. Kan vi bare gøre sådan? Det tror jeg godt. Vi har nemlig også guard apples, og vi har strength. Så det burde ikke være noget problem. Så jeg tænker egentlig bare, at vi skal grave os ned under jorden, få sat den her wither, og så lad os komme i gang. Så er vi kommet her langt ned under jorden. Vi er på lag 17 under jorden, og hvis man går ud her og ud her, så kommer man altså ud til en mine, hvor der lige står en zombie her. Men i hvert fald, vi er nede under jorden, og vi er klar til at placere vores wither. Hvor lang tid var et golden apple, det kan jeg ikke huske. Men lad os starte med lige at placere kroppen, og så måske de 2 hoveder. Og så mangler vi egentlig kun to... Eller, wow... Lol. Wow, burde vi lige hurtigt blokke af her? Ja, det burde vi. What? Ja, det er ikke sjovt. Lad os lige blokke af her. Boom. Simpelthen. Så jeg tænker, at vi starter med... Måske lige hurtigt grave lidt tilbage her også. Og så gør vi sådan her. Fordi at jeg vil nemlig gerne kunne skyde den med bue. For lang afstand også. Så lad os... Vi gør det, at vi sætter hovedet, så løber vi tilbage. Lad os lige have lidt længere, tænker jeg. Lad os bare lige have sådan her, tror jeg. Det må vel være fint. Vi skal heller ikke ramme grotten. Og så sætter vi hovedet. Bum. Løber den her vej. Spiser et golden apple. Bum. Spiser en strength potion. Bum. Og så skyder vi den. Hvis vi kan ramme. Oh shit. Den skader. Kom at me, bruh.
Åh, oh, den er jo nem, mand. Okay, den var lidt nemmere, end jeg havde regnet med. Lol, hvad? Fik jeg achievement, eller hvad? Lol, fight. Jeg ved ikke, hvordan de opdagede det, men ja, jeg har lige nakket en wither. Boom. Sådan der. Jeg ved ikke, hvordan de opdagede det, men oh shit, jeg har jo det her i lang tid. Overlever jeg det her? Jeg tror lige hurtigt, jeg bliver nødt til at spise et nyttigt. Oh shit, jeg var nede på 2 hjerter eller sådan noget. Det var den lyd. Ah. De hørte det simpelthen. Det var lidt sjovt, det gik den her vej ud. Men vi fik den her. Så nu kan vi forlade os vores elskede beacon. Så ja, det er i hvert fald det, vi skal have lavet nu. Så jeg løber lige tilbage til basen, og så får jeg craftet en beacon. Yeah. Vi er nu kommet op til basen, og sådan der. Boom. Vi skal have lavet den her beacon her. Så vi tager noget glas. Vi tager noget obsidian, tror jeg. Ikke sådan med 3 obsidian i bunden. Jeg tror, det er sådan her, man crafter den. Jeg er ret sikker på det. Yes. Boom. Beacon. Tada. Boom. Golden beacon. Det er jo lækkert. Vi samler den lige op her. Haps. Den snupper vi. Og jeg har faktisk... Vi skal nok lige have noget iron med. Iron er her. Eller guld, det har vi faktisk med. Lad os bare tage noget. Men ja, lad os sætte den her beacon her. Jeg ved ikke helt, hvor den skal være henne. Skal vi ikke bare sætte den egentlig? Det er åbenbart lidt sværere, end det ser ud. Jeg ved virkelig ikke, hvor vi kan sætte den. Der er ikke rigtig plads nogen steder. Det er et dilemma, det her. Hvad med bare herover bagved? Det kan vi vel godt, tænker jeg. Så skal vi måske lige have udryddet lidt her. Vi rydder lige her. Rydder vi. Og så lad os se, hvor stor skal den være, den her. Den skal vel være så stor, den kan blive. Så lad mig se. Okay, bum. Jeg tror, vi har nok plads her. Så hvis vi nu starter med lige at grave en tak ned i jorden. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Er det ikke 7 gange 7, den nederste, den skal være? Der er der 2. Nej, det er 3. 3, 5, 7, 9. Den skal faktisk være 9 i bunden, hvilket er rimelig meget. Så det er godt, vi har masser af iron. Grav helt derovre. 1, 2. Okay, jeg kommer lige tilbage, når jeg har fået sat det her. Som I kan se, så har jeg fået sat den her speed beacon op. Jeg kan ikke se, at det er speed. Men det kan I se her. Hvordan kan man se det? Det ved jeg ikke lige, hvordan det fungerer. Men der er i hvert fald speed her. Speed 2 i hvert fald. Så den virker. Det er fedt. Og der har altså blevet brugt sådan 3 stacks iron her. Så ja, sådan er det jo. Men heldigvis så har vi en iron farm. Men jeg vil til at smutte i seng, og jeg vil til at afslutte den her episode, fordi klokken den er næsten 3 om natten, og jeg vil rigtig gerne i seng, så ja. Tusind tak, fordi at I alle sammen har set med på den her Cassiopeia video episode 13 eller 14, jeg tror det er 14, det er episode 14, selvfølgelig er det det. Men i hvert fald tusind tak, fordi at I har set med. Jeg håber, at I vil give videoen en like for den her... den her redigering, jeg har lagt i den her video, for der er virkelig lagt mange timer i det, det her arbejde her, med den her sektion, hvor Mathias og Nico var med, så jeg håber, at I vil gøre mig super glad ved at gå ned og smide et like, så vil jeg i hvert fald blive rigtig, rigtig glad. Og ja, så håber jeg egentlig bare, at vi ses i min næste video. Kan I have det godt alle sammen, til vi ses igen. Hej hej.